skal ind og sundsforladelse. Det er den vej derinde. Jeg skal ud og hej igen, Kåre. Hej. Har du en vildt stort til det?
Lad os alle bede. Herre, jeg er kommet ind i dette dit hus for at høre, hvad du, Gud Fader, min skaber, du, Herre Jesus, min frelser, du gode Helligånd, i liv og død min trøster, vil tale til mig. Herre, oplad nu således ved din Helligånd, for Jesu Kristi skyld, mit hjerte, at jeg af dit ord kan lære at sørge over mine synder og at tro i liv og død på Jesus, og hver dag forbedre mig i et helligt liv og levned. Det hører og bønhører Gud ved Jesus Kristus. Amen. Og nu synger vi salme nummer 12 om al den ting, som Gud har gjort. Salme nummer 12. Herren, vær med jer. Lad os alle bede. Himmelske Far, som vinden synger i træerne,
og blæsten bruser i bølgerne. Sådan synger din ånd i os, med tak for al den velsignelse, du sender os, for at vi skal glæde os. Men vores hjerter synger også andre sange. Tit er vi en gåde for os selv, bekymrede og bundet af alt det i os selv, der kun vil sig selv. Derfor beder vi dig, sæt os fri. Lad din kærlighed trænge igennem vores selvkredsen, så vi handler, som du vil. Da vil vi med glæde synge med på din lovsang, der løfter sig til himlen og på jorden mod dig fra evighed og til evighed. Denne hellige lektie skrives i første Mosebog. I begyndelsen skabte Gud himlen og jorden. Jorden var dengang tomhed og øde. Der var mørke og urdybet. Og Guds ånd svævede over vandene. Gud sagde, der skal være lys. Og der blev lys. Gud så, at lyset var godt. Og Gud skilte lyset fra mørket. Gud kaldte lyset dag, og mørket kaldte han nat. Så blev det aften, og det blev morgen første dag. Gud sagde, der skal være en hvælving i vandene. Den skal skille vandene. Og det skete. Gud skabte hvælvingen, som skilte vandet under hvælvingen fra vandet over hvælvingen. Gud kaldte hvælvingen himmel, og det blev aften, og det blev morgen den anden dag. Gud sagde, vandet under himlen skal samle sig på ét sted, så det tørre land kommer til syne. Og det skete. Gud kaldte det tørre land jord. Og det sted, hvor vandet samlede sig, kaldte han hav. Og Gud så, at det var godt. Gud sagde, jorden skal grønnes. Planter, der sætter frø, og alle slags frugttræer, der bærer frugt med kerne, skal være på jorden. Og det skete. Jorden frembragte grønt. Alle slags planter, der sætter frø, og alle slags træer, der bærer frugt med kerne. Gud så, at det var godt, og det blev aften, og det blev morgen, tredje dag. Og lad os sammen bekende vores kristne tro. Jesus Christus.
vi salme nummer 392 i himlene Herre. 392. Faderens, Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Apostlen Paulus skriver i sit første brev til korinterne: For ligesom lemmet er en enhed, selvom det har mange lemmer, og alle lemmets lemmer, så mange som de er, dog danner ét lemme. Sådan er det også med Kristus. For vi er alle blevet døbt med én ånd til at være ét legeme, hvad enten vi er jøder eller grækere, tralle eller fri, og vi har alle fået én ånd at drikke. Et legeme består heller ikke kun af én del, men af mange. Siger foden, jeg er ikke hånd, altså hører jeg ikke til legemet, er den dog alligevel en del af legemet. Og siger øjet, og siger øret, jeg er ikke øje, altså hører jeg ikke til legemet, er det dog lige fuldt en del af legemet. Var hele legemet øje, hvad blev det så af hørelsen? Og var det hele hørelse, hvad blev det så af lugtesansen? Gud har nu engang givet hver enkelt del dens plads på legemet, som han ville det. Hvis det hele kun var én legemsdel,
hvad bliver det så af hele legemet? Men nu er det mange lemmer, men kun ét legeme. Amen. Sommeren er forbi, og regn og rusk varsler efterårets komme. Og læner man hovedet tilbage på den her årstid, så kan man få øje på de mest fascinerende V-formationer, dynamiske og levende, der bevæger sig hen over himlen. Det er trækfuglene. De samles og flyver sydpå i store flokke, hvor de skiftes til at flyve forrest med henholdsvis en højre og en venstre flanke efter sig. Forskning viser, at V-formationen sikrer, at den foran flyvende fugls bask med vingerne er med til at løfte den bagved flyvende fugl. Så hver enkelt lille fugl på den måde er med til at holde en anden fugl i flokken på vingerne på vej sydpå. Og nu skal sommerens fugleunger helst være på vingerne. Men det er ikke altid tilfældet. En stor fugleunge fra i år hoppede rundt uden for mit vindue. Den baskede hjælpeløst med den ene vinge. Der var tydeligvis noget galt med den anden, så den kunne ikke lette. I haven der listede naboens tykke kat os rundt og kiggede både interesseret og glupsk og sulten på fugleungen. Og så er det ikke så svært at forudse dens fremtid. Om efterårets komme, så følger også her Folketingets åbning. Og medierne retter vanen tro fokus mod Folketingets forskellige partier, henholdsvis højrefløjen og venstrefløjen, og er interesseret i at høre, hvordan vil man forholde sig til de problemer, vi som samfund står overfor, og der er nok at tage fat på. Sommeren har budt på flere skybrud og oversvømmelser end tidligere. Isen på polerne smelter hurtigere end beregnet. Skovbranden i Australien og Nordamerika, Kanada og Sydeuropa er større end tidligere. Så klimaforandringerne kalder på vores opmærksomhed. Vi fyldes med skrækindjagende billeder, der prænter sig på nethinden og vækker bekymring og angst. Har menneskeheden for altid ødelagt den jordklode, som er vores fælles fremtid? Og pandemien har endnu ikke sluppet sit tag i verden, hvor kun en tredjedel af klodens befolkning er vaccineret. Hvordan undgår vi nye virusmutationer, nye smittebølger og nye nedlukninger, også der går en vinter i møde? Og hvordan skal det hele finansieres? Hvem skal betale, og hvem skal ikke? Jo, der er nok af udfordringer for jer politikere, hvad enten I tilhører den ene eller den anden fløj. Og begrebet højrefløj og venstrefløj stammer fra den franske revolution 1789, hvor tilhængerne af kongen sad til højre for præsidenten i nationalforsamlingen, mens tilhængerne af republikken sad til venstre. Og derved opstod begreberne højre og venstrefløj, eller the right wing and the left wing, som man siger på engelsk. Og der er også et engelsk udtryk, der lyder: the right wing and the left wing belong to the same bird. Højre vinge og venstre vinge tilhører den samme fugl. Underforstået er den fugl, der ikke kan bruge begge vinger og ikke kan flyve, det er ikke så svært at forudse dens fremtid. Og sådan har vi mennesker også både en højre hånd og en venstre hånd. Forskellige lemmer, men kun én krop. Har man været så uheldig at træde på et rustent søm med en infektion i foden til følge, så sker det ofte, at lymfekirtlerne i lysken hæver, og det hele det kan kureres med medicin i munden, fordi blodet fører medicin rundt i kroppen. Kroppens mange forskellige dele er forbundet i ét legeme. Det er en almen menneskelig erfaring, og det er netop den erfaring, apostlen Paulus bruger og appellerer til i sit brev til korinterne.
Kroppen som et billede på samfundet, det var en velkendt politisk metafor i antikken, og det er den metafor, Paulus bruger. Han skrev til korinterne. Det var en af de første menigheder. Der var uoverensstemmelser, der var konflikter, som der så ofte er, også i dag, hvor der er mennesker med forskellige holdninger. Så der var behov for både formaninger for åndelig opmuntring, og så skriver Paulus, ligesom læmet er en enhed, selvom det har mange lemmer, sådan er det også med Kristus. Og så sammenligner han samfundet med kroppens mange forskellige dele, hånden, foden, øret og øjet. Og Gud har nu engang givet hver enkelt del dens plads på læmet, som han har villet det. Hvis det hele kun var én læmesdel, hvad blev det så i hele læmet, spørger han retorisk, lidt underforstået, at alle de forskellige dele er betydningsfulde for helheden. Hver især er vi skabt forskelligt, men alle er vi forbundet på den samme krop og afhængige af hinanden. Og Gud har nogle gange givet hver enkelt af os den plads, som Gud selv ønsker det. Hver enkelt af os udgør en lille del med de evner og talenter, derfra hvor vi ser verden, og bidrager til den store helhed. Alle har en nådegave og en opgave. Nogle har fokus på at bevare, og andre har på at forny. Nogle på detaljerne, og andre på helheden. Og Paulus' pointe er, at det ikke er forskelligheden, der er et problem. Tværtimod er det styrken. Et stærkt fællesskab forudsætter netop forskellighed. Paulus peger på, at ved enten du er jøde eller græker, slave eller fri, så er vi forbundet af den samme ånd. Eller sagt på moderne dansk, uafhængig af race, religion og status, så er vi forbundet med hinanden med én ånd i ét legeme. Det er måske samtidens en af de største misforståelser eller fejlvurderinger, når vi betragter et menneske som et selvstændigt, afgrænset individ. For derved kommer vi nemt til at overse vores forbundethed med og afhængighed af hinanden. Men vi kan ikke løse nutidens problemer ved at tænke, som vi gjorde, da vi skabte dem. Der er behov for en opdatering af softwaren i vores kollektive bevidsthed, så vi tænker mindre individ og mere fællesskab. Og her har kristendommen noget helt unikt at fortælle os. Vi mennesker er ikke adskilte individer, der lever isoleret fra hinanden. Guds ånd gennemstrømmer og ilter kroppen. Det er det samme åndedræt, det er det samme hjerte, det er den samme guddommelige puls, der ilter hele skaberværket. Pandemien, der fortsat raser rundt omkring i verden, selvom vi heldigvis her i Danmark har smidt mundbind og coronapas. Det har været og er anskuelsesundervisning i vores afhængighed af hinanden. For virus kender ikke til landegrænser eller indrejseforbud. Virus kender kun til menneskehed. Så det er ikke nok kun at vaccinere en enkelt del af helheden. For selvom foden for eksempel siger, jeg er ikke hånd, altså hører jeg ikke til læmet, ja, så er den jo alligevel en del af læmet, for nu at bruge Paulus' metafor. Det er den samme tanke, som FN's generalsekretær Antonio Guterres gav udtryk for, da han i forbindelse med vacciner af jordens befolkning sagde, at ingen er sikre, før alle er sikre. Vi mennesker, vi er afhængige af og forbundet med hinanden som legemsdele på den samme krop. Og alt imens vi ikke kunne krydse landegrænser på grund af pandemiens hærgen, så blev de første rumturister sendt ud i rummet. Og i den forbindelse satte Deadline på DR2 fokus på, hvad det gør ved mennesker at blive sendt ud i rummet. Og en professor fra DTU Space, han sagde, at det er et kendt fænomen, der rammer alle astronauter, at de er forandret, når de kommer retur. Det gør noget ved dem at betragte jordkloden ude for rummet. Man ser, at vi er forbundet med hinanden. De ser, at vi alle sammen lever på den samme tynde jordskorpe, og hvor unikt og utroligt det egentlig er, og hvor skrøbelig jordkloden er.
Der er ingen grænser mellem landene, siger astronauterne, når man ser på jordkloden udefra. De er vant til at arbejde sammen på tværs af nationer, politik og sprog. Og jeg husker, at vores danske astronaut Andreas Mogensen gav udtryk for en tilsvarende erfaring, da han havde været ude i rummet. Han sagde, at der var ingen grænser på jordkloden, når man ser den ude fra rummet. Kun vand og land. Vi bebor den samme klode, og vi er forbundet med hinanden. Og det er altså den erfaring, allerede Paulus for 2000 år siden fremhæver som helt centralt i kristendommen. Vi har brug for at høre det igen og igen, også på en dag som i dag, at vi er forbundet som legemsdele på den samme krop, og som fuglene, der flyver i V-formationer. Men ingen formation uden en fugl, der flyver forrest. En, der leder flokken. På samme måde er det med legemet. Intet legeme uden et hoved, der styrer de forskellige lemmer. Og her har Paulus også et meget vigtigt budskab til os. Der fejlagtigt kan komme til at bilde os selv og hinanden ind, at mennesket er hovedet på kroppen. Men Paulus er ikke i tvivl. Hovedet er Kristus. Og deri er håbet. For håbet er, at intet menneske har magt til at styre verdens gang. Jo mere magt et menneske har, jo mere erfarer man, hvor afmægtig vi er. For intet menneske ser helheden. Vi ser og forstår kun verden i små fragmenter den korte tid, vi hver især havde fået lov til at være her på jorden. Håbet er, at intet menneske selv kan skabe livet og lyset og luften, som vi lever af. Det er alt sammen blinde os givet. Intet menneske har skabt jorden, havet og universet, der til stadighed vokser og udvikler sig eksponentielt. Så håbet er netop, at Kristus er hovedet på den krop, som vi alle sammen er en del af. Og håbet er, at Gud fortsætter sit arbejde med at genskabe vores verden. For Guds ånd, der ved skabelsens morgen svævede over vandene, vil nu og i al evighed gennemstrømme hele sit skaberværk, så alle legemsdelen på kroppen iltes og fornyes og genskabes. Og håbet ligger netop for i vores forbundethed af den ånd, der kommer og udspringer fra ham, der er forenet med sin far. Guds ånd føres som den gode medicin rundt i hele kroppen og bidrager til at helbrede de syge områder. Og Guds ånd fortsætter med at gennemstrømme skaberværket. Det er vores håb, også med de store udfordringer, vi står overfor. Men skal vi så ikke andet håbe, kan man spørge. Selvfølgelig. Vi er jo netop lemmer på det legeme med hænder og fødder. Livets Guds hænder. Og vi skal baske med vores menneskelige vinger så godt som vi nu kan. Både med den højre og den venstre side. I visheden om, at vi tilhører den samme krop og er forbundet med den samme ånd, der til stadighed genskaber, genoprejser og genopretter vores verden og skaber værket på den her vidunderlige og unikke jordklode. Og som trækfuglene i fællesskabet holder vi hinanden oppe i store V-formationer på himlen. Sådan bliver vi holdt op af den, der er foran os, og de generationer, der er foran os. Og sådan får vi kraft og styrke til at holde den op, der er bag ved os, og de generationer, der kommer. Så sommeren er forbi. Regn og rusk står for døren og varsler efterårets komme, her sammen med Folketingets åbning. Så jeg vil ønske jer alle sammen Guds velsignelse i jeres gerning i det kommende folketingsår. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand, treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og lad os takke og bede. Vi takker dig, Gud, for livet, som du har skænket os. Vi takker for den verden, vi lever i.
for de mennesker, vi holder af, og for dem, som vi holder ud. Tak for din kirke her på jorden, for din ånd, der gennemstrømmer og genskaber dit skaberværk. Tak fordi du holder sammen på alle os mennesker med forskellige interesser og perspektiver. Lær os at se styrken i den andens anderledeshed og bind os sammen i givende fællesskab. Giv os mod til at være ydmyge, selvom vi er bange. Og giv os troen på, at lyset altid vil sejre til sidst, selvom vi i perioder kun kan se mørket. Vær hos den, der lider, sørger og bange. Hos den, der er bitter, udmattet eller ensom. Og hos den, der har mistet livsmodet. Og lad den, for hvem døden er nær, mærke din omsorg, dit nærvær og din kærlighed. Velsign vores land, alle der opholder sig her. Dronning Margrethe den anden, kronprins Frederik, kronprinsesse Mary og hele det kongelige hus. Og giv indsigt og visdom til alle med magt og myndighed. Regeringen, Folketinget, domstolen. Og lær så os alle, at vi må gøre din vilje. Nedbryd falske fjendebilleder og fordomme. Skab vilje til fred og dialog og forsoning. Overalt, hvor der findes had og fanatisme og krig. Både i den store verden og i de små hjem. Styrk og bevar din kirke og alle os i den. Og gør os til et åbent, levende og givende fællesskab. Både her i Christiansborg Slotskirke i dag. I alle menigheder rundt om i landet og ud over hele din verden. Værn om vores samfund, vores familie, vores venner, alle dem, som vi kærer os om. Og her kan vi hver især i stilhed formulere vores egen bøn. Herre, hør vor bøn og giv os alle din nåde, fred og velsignelse. Amen. Og lad os med apostlen tilønske hinanden. Vor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.
synger vi salme nummer 370. Menneske, din egen magt. 370. Og lad os i fællesskab bede. Fader vor, du som er i himlen, helliget blev dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Nu synger vi salme nummer 729. Nu falmer skoven trindt om land. 729.
Lad os alle bede. Herre, jeg takker dig af hele mit hjerte, fordi du har lært mig, hvad du vil, at jeg skal gøre. Hjælp mig nu, min Gud, ved din Helligånd, for Jesu Kristi skyld, at jeg må bevare dit ord i et rent hjerte. Deraf i troen styrkes, i et helligt levned forbedres, og mig derved i liv og død trøste. Amen.